sætningsled. Vi har et verballed, et grundled, et genstandsled, et hensynsled, et adverbial, subjektsprædikativ og objektsprædikativ. Ved at finde et verballed skal vi sætte jeg foran. Og i en sætning, når man sætter jeg foran, så hvis det der lyder bedst, der sætter man så verballed. Så spørger man, hvem eller hvad er plus verballed. Det giver så grundledet. Så tager man hvem eller hvad plus grundledet plus verballed. Og det giver så genstandsledet. Og så spørger man så til hvem plus genstandsledet plus grundledet plus verballed giver hensynsled. Adverbialet, der kan man spørge tid, sted, retning og måde og grad ved at sætte hvorfor og hvordan og hvorfor nogen graver for eksempel. Og så er der et subjektsprædikativ. Det er, hvis man kan finde de 4 mest ord set hedder, kalder, være og blive. Og det samme med objektsprædikativ. Bare sammen med genstandsledet.